og integrationsborgmester i København. En by og et land skal kendes på den måde, vi behandler hinanden på, og især den måde, vi behandler vores minoriteter på. På grundlovsdag handler det om rettigheder, friheder og muligheder, og det handler om rettigheder, friheder og muligheder for alle. Lige nu er København den femte mest inkluderende og mangfoldige storby i Europa. Det er min klare vision, at vi skal ligge nummer et i 2015. Vi skaber inklusion ved at respektere hinanden, ikke ved at mistænkeliggøre hinanden. Vi skaber inklusion ved at række ud, ikke ved at skubbe hinanden væk. Og vi skaber inklusion ved at mødes, ikke ved at bo adskilt. Lad os bruge grundlovsdag på at huske hinanden på det. Derfor ønsker jeg alle en rigtig god og mangfoldig grundlovsdag.